Ja, Ole Hansen. Ja, goddag. Det drejer... Ja? Det drejer sig om room service. Ja. Hvad tid kan I lave? Kan I godt lave room service stadigvæk? Du går lidt dårligt igennem lige nu. Jeg ved ikke lige, hvorfor telefonen den driller. Må jeg få det en gang til? Det drejer sig om room service. Ja. Og I kan også lave room service, når klokken er hen ad aften. Jamen, det kommer an på, hvad det er. Det er generelt hygiejneproblem, vi snakker. Det kommer an på, hvad I ønsker. Det er generelt oprydning. Vi taler flasker. Oprydning på den her tid døgnet? Ja, det er bare hygiejneproblem, vi har nu med flasker, der står og sådan. Ja, hvis det ikke er voldsomt meget, fordi så kan jeg selv tage det, men jeg er den eneste, der er her på hotellet i dag nemlig. Ja. Eller om natten. Så hvis det kun lige drejer sig om lidt flasker og så videre, så kan jeg godt, hvis det skal være. Ja. Hvilket værelse? Ja, det drejer sig ikke om et værelse. Nå, så er jeg ikke helt med på, hvad du ønsker. Du ønsker room service? Ja, som sagt. Ja. Og hvad er det, du ønsker under room service? Som sagt, henholdsvis generelt hygiejne med flasker, der står over det hele. Hvis det lige kunne komme ind og lige snuppe det og lige... Ja, og så spørger jeg, hvilket værelse det er. Og som sagt, drejer det sig ikke om et værelse. Er det på gangen, eller? Ja, det er ganske almindelig andelssejl. Men hvor er det, at det drejer sig om, at der skal ryddes op henne? Ja, så vidt jeg ved, så ligger I det er Tordenskjoldsgade, ikke sandt? Jo. Altså Hotel Opera. Ja. Tordenskjoldsgade. Og det er hvad nummer? Det er noget mellem 10 og 20 nede i starten der. Hvad nummer ligger I på? Jamen, hvad er det, hvor præcist er det, du ønsker, at vi har noget oprydning henne? Ja, det drejer sig om generel oprydning. Jeg bor nemlig nede i Tordenskjoldsgade nummer 60, skal jeg sige dig. Ja. Men jeg kan selvfølgelig sige det videre, men altså, hvis det ikke er inden for hotellets væg, så har jeg lidt svært ved at gøre det lige nu, fordi jeg kan ikke forlade her, hvor jeg står med kasse og det hele. Ja, hvad skal det sige? Ja, hvis det ikke er inden for hotellets væg, så kan jeg ikke gå fra receptionen med kasse og computer og så videre med telefoner. Den kan jeg ikke rigtig forlade. Men jeg kan sagtens sige det videre til dem, der står der i morgen. Du forstår vel også, at jeg ikke interesserer mig for at lægge mig til at sove, når det er med sådan det ligner jo utalent ødelæggelse. Mener du det ude i gården? Nej, det er som sagt andelslejlighed. Jeg bor i Tordenskjoldsgade nummer 60. Og så det var det, jeg startede med at sige om i henholdsvis med room service. Det er da et hotel jo, ikke? Ja, og hvis I så har room service, om vi så kunne komme lige og altså lad mig sige det lidt smart, altså fikse det lidt op. Nej, det altså, jeg er ikke helt sikker på, at jeg forstår, hvor det er, du er hen. Det jeg vil simpelthen ingen steder, det er jo det, der er hele sagens kerne. Jeg interesserer mig ikke for at bevæge mig. Hvis jeg kan ligge og se en god krimi om fjernbetjeningen, og så drejer det sig om, at jeg skal have fat i nogen, der gider at bevæge sig, der kan fjerne alt det efterladenskaber, som der nu står flasker og... Jamen, er det flasker og så videre, der står hos dig? Ja, ja. Men, og du er ikke gæst her på hotellet, så har jeg altså lidt svært ved at hjælpe dig. Ja. Jeg tænker bare, når nu jeg tilfældigvis bor i Tordenskjoldsgade, og som du selv siger, Hotel Opera jo også ligger i Tordenskjoldsgade, så kunne vi måske finde ud af en... Jamen, den har jeg desværre lidt svært ved at hjælpe dig med. En god deal eller et eller andet. Jamen, det bliver lidt svært for mig at hjælpe dig med i hvert fald. Nå. Er der en anden en, jeg kan snakke med, så er der lidt mere samarbejdsvilje? Jamen, der er
kun mig på hotellet, så det bliver svært. Ja, det duer det godt nok. Nej, men du må i hvert fald have en fortsat god aften. Ja, det kunne aldrig falde mig ind. Farvel.